Hej, jeg hedder Jon Bakke. Velkommen til Tømmerteknik. I dag skal vi kigge på, hvordan man laver en omkantning af skifte og plankekil. Jeg har tegnet her en model af en plankekil, hvor det er en tilbygning, hvor vi har et hovedspær, der sidder her og herover, og vi har en plankekil, der ligger op langs hovedbygningen, og vi har et tilbygningsspær, der står her, med et skifte, som står oven på plankekilen. Af den her 3D-figur har jeg lavet nogle scener. Det kan vi se herovre i scenes. Der kan I se, at jeg har en masse scener liggende her. De ligger også heroppe. Det vil sige, at jeg har lavet nogle forskellige billeder. Jeg har drejet figuren, og så har jeg lavet nogle billeder af det. Så hvis jeg trykker på 3D, kan vi se, at jeg har lavet en scene med 3D. Så har jeg lavet en scene med et plan, hvor jeg ser modellen oppefra. Så har jeg lavet et billede, der hedder sidebillede, hvor jeg ser modellen fra siden. Så har jeg lavet et spær 1, som er mit hovedspær på hovedtaget. Så har jeg lavet et spær 2 med skifte, som er mit tilbygningsspær. Og så har jeg lavet en scene med plankekil, hvor vi ser profilen. Hvis jeg nu går over til mit spær 2 igen, så kan I se, hvis jeg drejer billedet her, at jeg har et skifte, som ligger uden på spærret her. Normalt vil det her skifte jo sidde omme bag spærret, men når vi ser det i profil, så ligger skiftet uden på spærret. Nu for at kunne lave en omkantning, bliver jeg nødt til at kopiere en af de her to her. Og jeg vælger at kopiere den i venstre side, for jeg vil nu vise, at omkantningen skal ligge i venstre side. Så jeg trykker på skiftet, så det bliver blåt, går over og trykker på Move, og så trykker jeg på kontrolknappen, så kommer der et lille plus, så nu kan jeg kopiere den. Så tager jeg fat op ved kippen, og et tilfældigt sted lægger jeg mit skifte ud her. Så går jeg over i mit aktieværktøj, det er det, der sidder herovre, trykker på det, så sætter jeg mit aktieværktøj her i bunden af mit skifte, trækker ned langs siden, klikker en gang, og så kører jeg opad, sikrer mig, at den er vinkelret på underkanten, og så kan I se, at mit aktieværktøj nu har sat sig over på mit skifte og sidder vinkelret på skiftet. Nu skal jeg til at dreje den, altså rotere den, så går jeg over i mit aktieværktøj, eller mit værktøj her, der hedder Rotate. Går jeg herover, uden at klikke, så sætter jeg mit roterværktøj over på hjørnet af mit aktie, og så trykker jeg på højre piltast, så nu vender aktieværktøjet med den grønne linje, altså vinkelret på. Så klikker jeg en gang i bunden og en gang i toppen, og så begynder jeg at dreje skiftet den vej, jeg godt kunne tænke mig, det skal være. Og jeg vil godt kigge ind i snittet, og her skriver jeg nu 90, trykker Enter, og nu har jeg så drejet mit skifte. Umiddelbart så ser det jo ikke ud, som om det sidder, som det skal, og det gør det heller ikke. Så nu går jeg over og siger Move, så tager jeg fat i hjørnet på mit skifte ved kippen, og sætter over til kippen på mit profil. Nu sidder det jo tæt på mit spær, det er jeg ikke interesseret i. Jeg vil godt have en afstand, så nu går jeg over og klikker her igen. Hvis jeg nu trækker ud til siden, så kan I se, at jeg har sådan en sort stiplet streg. Det vil sige, at nu er det ikke vinkelret på den her figur. Så nu skal jeg lige over, så I kan se, at nu bliver der en grøn streg. Og nu skal jeg bestemme mig for, hvor lang afstand vil jeg have fra mit spær. Og jeg vælger nu at skrive 50 og tryk Enter. Så går jeg over og trykker på mit scene spær 2. Så klikker jeg lige ud af den, og nu kan vi se, at jeg har et skifte, som sidder vinkelret, som er blevet omkantet. Det vil jeg vise igen bare på min plankekæl. Så jeg trykker på min scene med plankekæl. Nu kan vi jo prøve at lave højre side, så nu skal jeg igen have kopieret den her, så jeg klikker på den, går over og siger på Move, trykker Kontrol, så får det et plus, så flytter jeg min plankekil ud til siden, et tilfældigt sted. Jeg vælger, at det skal sidde her. Så går jeg igen over til mit aktieværktøj, så sætter jeg mit aktieværktøj, så det sidder her i bunden af min plankekil, klikker en gang, kører op langs, sikrer mig, at den er vinkelret på, så nu kan vi se, at aktieværktøjet nu er vinkelret på min plankekil. Så går jeg over og trykker på rotere, så trækker jeg den over der, hvor
hjørnet sidder uden at klikke, så trykker jeg højre piltast, så den nu vender med den grønne akse, så klikker jeg en gang i bunden, en gang i toppen, og så begynder jeg at dreje billedet lidt her, så jeg kan se, hvilken vej jeg roterer den. Jeg vil jo godt kigge ind i snittet, så jeg roterer den her vej, og skriver 90, og trykker Enter. Og igen ser det umiddelbart ikke ud som om, at den sidder rigtigt, og det gør den heller ikke, så jeg går over og trykker på Move-knappen igen, fanger kippen med min plankekæl, sætter den op til kippen, og igen sidder den nu jo klods op af min plankekæl. Det er jeg ikke interesseret i, så nu trykker jeg op i kippen igen, trækker den ud til siden, sikrer mig, at den har en grøn stiplet streg, og igen skriver jeg 50, trykker Enter, og så går jeg ud af den, og så går jeg over og trykker på mit plankekæl, og så kan vi se nu her, at der er kommet en omkantning af min plankekæl. Det var alt, hvad jeg ville vise i dag. Husk at like og subscribe, så går I ikke glip af noget. Hej!